Ja, på lidt opfordringer, så vil jeg lave den her video, som bare hedder 100 ting om mig. Jeg er født i Jylland. Jeg var alenebarn, indtil jeg var 11 år. Jeg har boet på Bornholm, siden jeg var 2. Jeg prøvede at ryge cigaretter første gang, da jeg var 7 år. Flyttede hjemmefra, da jeg var 16. Jeg har røget has i mine yngre dage. Jeg blev taget for at stjæle tyggegummi. Ja. Jeg har næsten en frisøruddannelse. Jeg har været i Rusland og holdt foredrag for en masse mennesker. Jeg har sprunget faldskærm. Jeg har højdeskræk. Jeg elsker farven rød. Jeg har gået til springgymnastik. Jeg er bange for høns og for køer. Jeg har været til casting på Big Brother hele 3 gange. Uden at komme med nogle af gangene. Jeg har været gift i 9 år. Jeg sprang ud som homoseksuel i 2014. Jeg samler på smølfer, hvad man nok har fundet ud af. Jeg har en tunge piercing, trods jeg ikke går med piercing i munden. Jeg har 2 yngre halvsøster. Jeg spiller World of Warcraft. Jeg synes drag show, det er noget mærkeligt noget. Med mindre af det mig selv, der har kostymen på. Jeg synger meget højt i badet. Jeg har været til casting på Robinson her i 2016. Kom ikke med. Jeg har farvet hår, siden jeg gik i 5. klasse, eller jeg startede på det. Jeg har været kæmpe fan af Madonna, lige fra starten, hvor hun kom frem. Jeg bryder mig ikke om at spise fisk. Med mindre de er røget, selvfølgelig. Jeg har altid skidt mig lidt ud fra mængden. Jeg elsker, jeg siger, jeg elsker Apple-produkter. Jeg elsker sko. Jeg bryder mig ikke så meget om mørkt øl. Jeg elsker attention, altså opmærksomhed. Jeg staver ikke særlig godt, hvis jeg selv skal sige det. Jeg har en chihuahua på 9 år, og jeg elsker ham overalt på jorden. Jeg har deltaget i et TV-program, der hedder Helt i skoven her i 2016 på TV3, som foregik i Argentina. Jeg kan stå på hovedet med én hånd. Jeg er ikke glad for at svømme, hvor jeg ikke kan se bunden. Jeg er en kejle til at finde rundt. Jeg farer rigtig nemt vild. Jeg har over 150 par briller. Ja. Jeg hader at læse bøger. Venter som regel til filmen, den kommer. Er lidt af en film- og seriefreak. Apropos. Elsker de sociale medier. Medier hedder det. Og jeg elsker at lave mad, og jeg kan finde ud af det. Jeg snorker en lille smule. Jeg sover i Adam-kostymet. Jeg har været punker som teenager. Jeg kan finde ud af at stå på skøjter og rulleskøjter. Jeg har masser af tatoveringer. Over alles. Næsten. Jeg bruger briller. Jeg græder, når jeg ser tøsefilm. Jeg kan ikke lade være. Jeg synes, det er så sørgeligt. Min yndlingsårstid, det er sommer. Jeg har traktorkørekort. Jeg er fan af Madina. Hun synger pissegodt. Drikker både rød og hvidvin. Jeg kunne ikke godt bruge en tår. Nå, jeg legede med Barbie-dukker, da jeg var barn. Jeg er bange for edderkopper og kryb. Hader det. Jeg var mørkeret til en alder af 18 år, cirka. Brød mig ikke så meget om mørket stadigvæk. Var ved at dø af lungebetændelse, da jeg bare var 2 år gammel. Jeg har aldrig nogensinde siddet i spjældet. Fængsel, hvis du ikke ved, hvad det er. Jeg har en datter på over 20 år, som der er vokset op sammen med mig, siden hun var 3,5. Jeg er ikke særlig meget til kage. Min yndlingsblomst er liljekonvalg. Jeg er mest til stærkt lakrids, frem for sød lakrids. Har haft Danmarks første voice- og webcam-chat, Rolfenstein.
hed den dengang. Jeg hader at se gyserfilm alene. Ellers elsker jeg det. Jeg er ikke særlig troende. Jeg er en lille smule generet. Jeg bruger størrelse 42 i sko. Jeg har ikke kørekort til bil. Drikker ikke kaffe, men te. Er blevet interviewet af Birgitte Nielsen, også bedre kendt som Birgitte Stallone, som blev vist i hendes talkshow. Har både Snapchat og Instagram og Twitter og hvad man ellers skal have. Jeg er en sucker for Marvel-film. Du ved, heltefilm. Jeg kan ikke finde ud af at pifte. Som du kan høre. Jeg har en drøngod lugtesans. Jeg spiser ikke så meget chokolade. Jeg er en fucking dårlig taber. Altså, når man spiller spil, ikke? Jeg elsker at putte. Jeg elsker at prutte. Ja, mest når jeg er alene, selvfølgelig. Regnvejr på en varm sommerdag. Det elsker jeg. Har haft rotter som kæledyr, som jeg faktisk tog med i skolen, da jeg gik i folkeskolen. Min yndlingsøl, det er Kronenbourg. Jeg er født i Skive. Jeg har mig selv tatoveret på mit ribben. Hvorfor? Ikke? Altså... Nå, ja. Vi skal videre. Hader folk, der ikke overholder aftaler. Så husk lige det. Jeg hader også stegt flæsk. Nej, det gør jeg ikke. Jeg hader stegt lever. Jeg har et skab fyldt med plejeprodukter. Det skal man jo ligesom have. Jeg elsker at gå i byen og hygge med venner og selvfølgelig med kæresten. Jeg har været med i en musikvideo med Hiddenhide. Book of Love hed den. Ja. Jeg har været statist i en dansk film, der hedder Til døden og skiller, hvor jeg var tjener. Jeg har været radiovært i over 6 år. Er det dog ikke mere, desværre. Jeg kan spise med pinde. Jeg holder vildt meget af at gøre folk glade. Jeg elsker at gå med butterfly. Jeg har plus 100 butterflies liggende. Jeg er lidt en sprogspasser, hvad du sikkert har kunne høre. Jeg elsker at lave lamper. Jeg designer dem selv, som jeg giver væk i gaver og så videre. Og jeg har engang kommet til at skide i bukserne i al offentlighed. 100 ting om mig.